Jeg vil gerne anbefale et musikværk. Et album af en kunstner, som hedder Gabriel Garzón Montano. Og det er et album, der hedder Jardin, tror jeg, på en eller anden måde udtalt på fransk. Og det er en plade, der har betydet virkelig meget for mig, fordi jeg bare sådan, den blev bare soundtrack til mange måneder lige efter den kom ud. Og han har sådan en helt vild original måde at skrive musik på, og han producerer det helt selv. Og det er sådan meget, man kan godt høre på en måde, at det er bare én mand, der har lavet det hele. Det synes jeg er ret fedt. Det skal I tjekke ud.